Ja, vores... Hej, Rasmus Andersen fra Nordfyn News. Hvordan har du med i Getaway? Det bliver en stor oplevelse, især fordi jeg får lov til at spille politimand. Det er mega fedt. Jamen, jeg har også hørt, at anmelderne blandt andet på Ekstrabladet og Nationen, de har givet utrolig høje stjerner til den film. Altså. Hvordan har du det med ligesom at blive en birolle i denne vidunderlige film, som måske kunne gå ind og blive en Hollywood-blockbuster? Det er jo helt utroligt, også fordi vi har ikke engang filmet det endnu, så at den har fået 5 stjerner, det er jo helt utroligt. Ja, ikke? Ja. Det er faktisk første gang, at der er en film,